Men sådan som vi så ud i de første 25 minutter, det skal et Randershold ikke se ud, og slet ikke i så vigtig en kamp som den her. Thomas, vi skaber jo en hel del chancer til at kunne lave et andet resultat, men slutter alligevel med et 2-0 nederlag i dag. Altså, hvad er forskellen på os og OB i dag? Jamen, altså, vi skaber nok chancer også til at få 2 eller 3 mål i den her kamp. Det gør vi ikke, og der skal ikke være noget, der bliver pakket ind, fordi jeg synes, det er første gang, jeg står med sådan en fornemmelse efter 20-25 minutter, at der tager vi slet ikke varm. Det kræver i hver eneste fodboldkamp med at forsvare, dække op, pres sammen og gøre alle de der ting, som gør, at modstanderne ikke har let ved at spille sig igennem. Og dem var vi simpelthen, altså der var vi bare ikke parat og klar nok til det, hverken individuelt eller som hold. Og det ærger mig mest, fordi den fornemmelse har jeg haft så få gange her i løbet af den tid, jeg har været her. Og det er egentlig første gang, jeg næsten står med det i efterår, hvor jeg står så lidt og tænker, at det virker bare som et spørgsmål om tid, inden de andre får scoret, og et spørgsmål om... Nu siger jeg sådan i grov træk om det kræver for at komme ud til hver eneste fodboldkamp, at vi så får os spillet ind i kampen og brænder en straf og brænder lidt chance, jamen det kan jeg godt leve med, men sådan som vi så ud i de første 25 minutter, det skal et Randershold ikke se ud, og slet ikke i så vigtig en kamp som den her. Det er selvfølgelig ikke det bedste udgangspunkt forud for returopgøret i Odense på næste søndag, men altså, hvordan vurderer du vores chance for at kunne gå videre nu? Jamen, de ser selvfølgelig ikke super gode ud. Når du har tabt 2-0 i den første kamp, så skal du ud og lave sådan et halvt mirakel nede i OB. Vi skal selvfølgelig drømme om, at vi får det første mål dernede, og så kan der komme et eller andet tryk og pres, at de har noget at smide væk. Vi vidste, at vi gik ind til pause, så også, at vi har 3 halvleje endnu, og det er i princippet nok til at kan få 2 mål eller vinde med 2 mål over den. Nu fik vi desværre ikke det mål, som der egentlig var chancer nok til i anden halvleje her i dag, og det må vi så gå ned og sørge for, at vi kan få på søndag, sådan at den her kamp kan komme til at leve, fordi det er det, vi skal forsøge på. Thomas Berg, inden søndag, der venter der også en utrolig spændende kamp. Torsdag jo, den afgørende kamp mod Alkmaar. Hvordan ser du egentlig frem mod den kamp? Jamen, den glæder jeg mig til. Ligesom jeg også glæder mig rigtig meget til den her i dag. Altså, det her, det var ligesom det, der skulle gøre alt det hårde arbejde, vi nu har lavet her i løbet af hele efteråret. Det sådan lidt skulle slutte af. Nu fik vi en lidt træls oplevelse i Brøndby. Selvom der var ting derovre, der også var fornuftige, men så fik vi ingen point. Og det er altid den værste følelse i fodbold at tabe kampe, ikke? Taber den første pokal her, så vi skulle gerne have lavet et eller andet, der kunne blive brugbar for, at vi kunne gå på juleferie og ikke skal tænke så meget på de første. Jeg tror, det er 25 kampe, vi skal have slut årligt, og det har vi 2 kampe, hvor at vi stadigvæk kan nå at lave noget, og det håber jeg, vi gør allerede på torsdag, fordi vinder vi dernede, så er det i vores egen hænder, så kan vi selv et eller andet sted juble over den anden plads, som giver videre arrangement. Tak for det, Thomas.